sammen velkommen til den her video. I dag der skal vi til stævne. Men vi vil også sige, hvad? Snak lidt højere. Jeg er slåsgården til. Vi er med til den. Det er Mikkis og Martis, Jays, Bobs. Altså Mikkis vognudstyr. Så der er sådan en tjek her. Og det er hovedtøjlet, og den der skal sidde på kroppen. Nå, vi har fået svar på den rabatpiger, men så skal vi gå i festivallen ude. Nu går vi udenfor. Jeg har ikke nogen af de heste, der er derude. Så ses vi bare, når vi er derude. Nu er vi fanget de heste. Der er sådan 3 der. Og 2 ismuglere. De er ret søde. Ja, nu kommer der lige en voksen, så vi skal lige. Nej. Kom her. Jeg tager lige her. Du kom tættere på. Det er den søde. Det er den fræk. Hej. Nu er vi hernede. Au. Kom her, baby. Hej med dig, mamma. Følge? Prøv at se, hvor sød følget er. Nej! Au! Den bit mig. Må se. Helvede. Se der. Jeg prøver lige at flytte jer. Prøv at se, hvor sød den er. Prøv at se her. Jeg er lige i gang med at vise det med træk. Kan du løfte? Løfte. Kom. Hallo, kig her. Løfte. Dygtig. Kom nu går vi. Kan du sige hej? Jeg skal ikke være sammen med 2 mennesker. Jeg skal være sammen med. Selina, kan du sige farvel? Selina, kan du sige farvel?